I 1983 der satte min far en af de første moderne vindmøller op. Nordtank, 55 kW, og han satte den op lige ved gården, hvor jeg voksede op. Vi var meget glade for den. I dag der er vindmøllerne jo over 100 gange så store. Det er en fantastisk succes, men det er ikke alle, der er glade for dem. Derfor skal vi genopleve andelstanken. Vi skal have borgerne med som medejere. Vi skal have kommunen med som planlæggere, solceller, vindmøller. Vi kan godt, hvis vi gør det sammen.